Vi er så kommet tæt på green nu. Vi er ikke helt nået over. Vi mangler lige det sidste stykke hen over en bunker, og fladet står også kort på greenen. Det kræver, at vi slår et kort højt slag, og dertil bruger vi wedges. Jeg har taget mit sandjern med til det. I vil se, det har 56 grader. Men ellers så kan man bruge en lob wedge på 60 grader, eller en pitching wedge, der ligger på omkring 50. Når vi stiller op til pitchslaget, så er det vigtigt for at få lidt plads i gennemsvinget, at vi åbner stansen op. Det betyder i virkeligheden, at vi flytter hoften og fødderne en lille smule væk af vejen. Nu står jeg lige, og så åbner jeg lidt. Lægger vægten over på venstre fod. Giver mig mere plads til gennemsvinget, for at få mere frihed. Og svinget er ikke nu kun pendule ligesom i chippet. Nu skal vi have lidt hængsel på og gennemføre bevægelsen. Og så husker vi altid at lægge tørv på plads.